Vi er nu cirka halvvejs med Premier League sæsonen, og i den anledning så er det selvfølgelig endnu en gang blevet tid til jeg skal smutte ind på holdet.dk og sætte mit Premier League hold denne gang for foråret. Og derfor skal det som altid siges, shoutout til holdet.dk, de har igen sponsoreret den her video. Og det betyder selvfølgelig også, at der er en liga, som I kan join. Relevant podcast liga, tror jeg den hedder. Jeg lavede den sammen med Kraus. Der er link til den i beskrivelsen, hvis Kraus rent faktisk har lavet ligaen. Det er hans opgave, så hvis den ikke er der, den er der. Den er der. Super. Nice. Hvis den ikke er der, så er det hans skyld. Og hvis I ikke joiner, så er det også jeres egen skyld. Men jeg kan faktisk godt forstå, hvis I ikke gør, for jeg kommer til at vinde. Så vi skal sådan set bare i gang. Not gonna lie, jeg skal også have lavet et håndboldhold. Der er deadline om 5 timer. Det gør jeg efterfølgende, for den her video, der er fokus på Premier League selvfølgelig. Så vi trykker Premier Manager og spil nu. Let's go. Spil med ikke gratis. Det siger jeg ikke nej til. Der er allerede over 11.000 herinde. Og jeg skulle lige... Okay. Så folk de forstår det. Sådan nogenlunde. Fordi der er jo en undtagelse, eller det ved jeg ikke. Det er anderledes i år, fordi der er AFCON og der er Asia Cup. Og det vil sige, Mo Salah, han er altså ikke til rådighed den første måned. Eller hvornår Egypten de nu ryger ud. Vi har 50 millioner at gøre op med. Og der er ikke Salah, og der er ikke Son. Og de har heller ikke valgt ret meget, så. Goddammit, folk er kloge. Der er flere, der har Salah, end der har KDB. Og han er trods alt tilbage fra skade. Overrasker mig lidt. Hvor meget jeg tør at gå Arsenal, det ved jeg ikke. De har justeret Alvarez pris i forhold til Champions League. Ja, det er måske meget fornuftigt. Ivan Toney, han er selvfølgelig tilbage. Okay, så jeg tror planen bliver, at vi skal have Haaland ind. Han er ikke engang taget så meget i forhold til popularitet. Der giver det mening med Cole Palmer. Han er enormt billig. Solanke også. Der er nok mange, der bare kører Solanke. Nå, han er midtbind. Ja, okay. Så Solanke, Watkins. Og så om den sidste bliver, det er selvfølgelig et godt spørgsmål. Men Haaland er faktisk kun. Jeg ved ikke, han er også dyr. Altså, han er trods alt 14 mil. Men når du alligevel ikke skal have Son og Salah, så kan du spare lidt der. Men giv mig Cole Palmer. Det er lidt must. For 4 millioner, der er det også svært at komme udenom Areola. Og hvis vi så ellers skal finde en til forsvarskæden. Jeg ved ikke, at han er 2,5 mil, men Brighton holder ikke clean sheet. Så den går jeg ikke helt med på, og det samme med lidt... Altså, Ystupanana er virkelig, virkelig god, men giver ikke clean sheet til Brighton. Hvilket nok også er derfor, at deres priser er lidt lave. Altså, Gusto 3 mil, det er billigt, men når vi netop har givet afkald på Son og Salah, så tænker jeg også, at vi har lidt mere budget. Trent er skadet. Der er 13%, der har ham. Trent er lige blevet skadet et par uger. Vil nok holde mig lidt fra ham. Tænker, at det handler om at få en god start. Kampprogrammet. Hvad har vi? Chelsea, de har Fulham. Så har de godt nok Liverpool og så Wolves, som slår Mjula. Aften, så. Lidt blandet Arsenal. Det er ikke god form, de er i, men det er Palace hjemme, Forest ude, de har slået United der, og så får vi så besøg af Liverpool. Men det er potentielt både uden Trent og Salah. Så er der selvfølgelig City, men problemet er City. Du ved aldrig rigtigt, hvor du har dem. Og Newcastle, trods de ikke er god form, ikke det nemmeste sted at spille. Burnley hjemme skal nok blive en stor sejr. Brentford ude. Igen, faktisk er et hold, der godt kunne drille dem. Og igen, du aner ikke, hvem der spiller for dem. Og Liverpool, Bournemouth ude, de er god nok form. Chelsea kan drille dem. De har en tendens til at spille uafgjort. Og så ja, som sagt, til Arsenal. Og jeg tør sgu nok ikke råde mod sådan noget United. Så skal vi lige... Det kunne være sjovt at have Højlund. Det kunne det. Men han skulle nok også bevise lidt mere. Eller ikke, hans holdkammerater skulle måske spille ham lidt mere, før vi turde tage ham. Hvad med Chelsea? Er det for satset? Måske skal vi også bare tænke lidt mere langsigtet end trods alt 3 kampe, som jeg altid plejer at gøre. Jeg skal altid spille lidt med hjertet. Så vi går selvfølgelig til Arsenal, og så ser vi lidt, hvad vi har at arbejde med. Om et par måneder, så kommer Timber nok ind. Jeg glæder mig. Men inden da er vi så ude i en Gabriel. Det kunne vi godt være, for jeg synes ikke rundt omkring, det ser så godt ud prismæssigt i forhold til, at de også 100% sikker på at spille. Ben White kan blive roteret, hvis det nu var Tomiyasu, han blev klar igen. Og det samme med Kiwi og Zinchenko, hvor Gabriel Saliba, de er begge to sikre, og Gabriel er lidt billigere end Saliba. Så den går vi med. Jeg synes 4,5, det er ikke dumt givet ud. Jeg skal nok have en. Ej, ikke hver kæde. Det er ikke sikkert, at jeg gider spille en angriber på Arsenal. Midtbanen. Jeg kigger også lidt, hvem der ikke er så mange, der har. Der er rigtig mange, der har Saka, og det forstår jeg også godt. Men Ødegaard, han er det eneste lige nu lyspunkt de sidste par uger, som jeg lidt har fokus på. Vi ved, at han er næsten med Fabio Vieira skadet gang 10 på 90 minutter. Kai Havertz, jeg kan godt lide, at han er nok også mere målfarlig end Ødegaard, fordi han nok kommer bare mere i feltet. Men han er ikke 100% sikker på at spille. Nu er der selvfølgelig skadet til Ressus, så det kan faktisk være, at han får en angriberplads. Men det er også lidt modigt at tage Havertz. Lad os nu være ærlig. Så jeg tror faktisk, jeg tror lidt, jeg vil gå Ødegaard-vejen. Det tror jeg lidt, jeg vil. Cole Palmer var låst. Altså, han tager straffe, og han er 4 mil. Det giver os bare lidt mere arbejde med. Det kan også være, at Saka han får en plads herinde, fordi Arsenals kampprogram er okay. Men Sakas form pt. Ikke så god. Og Ressus er 7 mil og skadet. Martinelli har 2 mål den her sæson. Trossard, rotation. Sammen med Reece. Og Nketiah.
well, backup. Så vi går lidt videre, så vi kan ramme noget fra Liverpool i forhold til, nu er Salah ude den næste måned, så kan man finde lidt mere af det offensive til at erstatte. Jeg synes bare ikke, Luis Diaz har vist nok til at være her. Jeg kan egentlig godt lide Darwin som type, men han er også, jeg kunne forestille mig, at han er rigtig frustrerende at eje. Du lever dig ind i det her, du håber, de skal score. Jeg har kun 16 mil tilbage. Okay, så skal vi ikke have Saka. Okay, så Haaland er, okay, de har faktisk taget nogen af højde for i forhold til budgettet med Haaland. Altså i forhold til, at hverken Son og Salah er her, fordi normalt så vil du tænke, jeg skal både have Haaland, og så skal jeg nok have enten Son eller Salah. Men det vil nærmest være umuligt. Så tænker vi også gået med Areola og Pormer, så vi gør, hvad vi skal ned og finde nogle af de lidt billigere Brighton-spillere. Måske faktisk kigge lidt væk fra det her, egentlig bare lige køre lidt position for position, hvad vi har at gøre med. Douglas Luiz 4,5, det synes jeg ikke i sig selv er dumt. Vi skal nok have prisen lidt ned. Olis kan jeg faktisk godt lide lige nu. Han er i fremragende form. Hvad står den på? Nå, den står på popularitet. Liam Bailey, det er lidt for rotation. Han er i hvert fald ikke 100% sikker på at starte. Vi har brugt meget budget på Haaland. Men jeg kan også godt lide, at han ikke er ejet af f.eks. 60%, ligesom Palmer og sådan noget. Det er der en grund til, fordi han er dyr. Men hvis han så bare bomber løs, så er det jo perfekt. Enzo 4 mil. Hvis de fik flere straffespark, så kunne vi snakke Kudus. Der er 11%, der har Kudus. Altså, det er en god pris. Han er altså også til Africa Cup of Nations. Derfor springer jeg jo sjovt nok pænt over. Mudrik 2%, det vil også være for satset. Jeg kan godt se ideen med Olis. Han har også stået bolde, så han kan sparke et frispark ind, og han kan ligge et hjørnespark ind. Han er fast mand. De skal nok til Arsenal næste gang, men det er ikke engang, fordi det nødvendigvis er en dårlig ting. Jeg tror godt, jeg kunne finde på at snuppe mig en Michael Olis. Vi kan altid ændre i det senere. Skal vi egentlig lige se, hvad Rasmus Højlund helt præcis koster? Fordi når jeg kigger lidt prismæssigt, Ollie Watkins 7,5, det er godt. Men med det budget, jeg har tilbage, så er det næsten ikke engang muligt. Ej, Bowen. Han er heller ikke dårlig. Richarlison til 6 mil. Werner også 6 mil. Ja, han er selvfølgelig også lige kommet ind. Hvor ligger Ivan Toney? Jeg ved ikke, at det måske er lidt et sats, men jeg tror ikke, der er mange, der har ham. Det tror jeg altså ikke, der er. Jeg må være blind, fordi så billig er han da, sjov nok ikke. Og han ligger deroppe. Åh, 6 mil. Ah, 4%. Ah, det er det samme med Højlund. Han må da 5%, der har 6 mil. Det har jeg ikke pengene til, kan jeg ligesom godt regne ud. Det kan sgu godt være, at jeg ikke skal have Jamen, jeg vil virkelig gerne have Haaland. Men jeg tror virkelig, jeg kan få et sygt hold, hvis jeg ikke har Haaland. Det er faktisk lidt der, vi er. Skal jeg lige hurtigt prøve at se, hvad jeg hurtigt kan cook uden Erling? Fordi så tror jeg, der er lidt mere budget, end jeg godt tror. Men så tror jeg måske også, Ødegaard skal lidt ned. Jeg tror ikke, jeg havde regnet med, at jeg havde så lidt penge i gåsøjne. Jeg kan godt lide ideen om Bowen, og så Solanke. Den bølge ved jeg ikke, om jeg hopper med på. Han er dog billig, så det hjælper selvfølgelig. Men jeg synes, Richarlison lige nu, formæssigt, den er god. Og så måske Ollie Watkins. Så har jeg 7 mil tilbage. Hold da op, vi skal virkelig ned og finde nogle helt billige. Jamen okay, så er Haaland tæt på udelukket. Jeg har regnet alt for forkert i budgettet. Jeg tror bare, det er fordi, at jeg havde Gabriel og Ødegaard i Champions League. Der var de så også meget billigere. Så jeg kører lidt ned her, og det samme selv Areola. Nu begynder jeg at føle 4 mil for en målmand lige pludselig også så meget. Men er de billige, der starter? Det er bare fordi, jeg tænker, at i Premier League, der er nærmest ikke nogen, der holder clean sheet. Så du kan lige så godt spare, hvor du kan. Jeg ved ikke, om jeg er nede i Sheffield United spare. Men vi kunne godt spare en halv mil og tage Neto ind. Jeg synes egentlig også, at Bournemouth, de har leveret den sidste halvanden måned, forsvarer også, at han kan være der. Måske ikke definitivt. De vandt 3-0 på Old Trafford, så de kan jo holde clean sheet. Den billigste forsvarsspiller i Premier League, det er Tavares. Ja, hvad du er, fair nok. Det giver faktisk mening. Jamen, så skal jeg have Gusto. Det skal jeg. Fordi Reece, han er skadet i lang tid, så ham vil jeg gerne have. Vil jeg stadigvæk have Gabriel så? Han er dyrere end sådan en som Ruben Dias, så nej, det vil jeg ikke. Jeg vil gerne spille lidt med hjertet, men come on. Jeg vil også gerne have, hvis vi kigger lidt på baksen, hvad med Tottenham? De har Porto og Udogi. Er 4,5, 4. De kan se nok for mange mål til at have nogen, der ikke er bare lidt offensiv. Hvad med Trippier? 5 mil. Men okay, med Trent skade, Robo skade, Tsimikas kun lige tilbage i træning, så er Joe Gomez jo sikker. Konaté er også sikker, fordi han spiller så sindssygt lige nu. Men der er bare større chance for, at jeg føler, at han bliver skadet. Men okay, der er selvfølgelig også chancen for, at de andre kommer tilbage fra skade, og Joe Gomez bliver bænket. Så det er mere sikre valg lige nu. Igen, så kan du altså tage ham ud, når han bliver skadet. Det er jo kun at til. Lige nu, der spiller han jo vanvittigt. Det med at tænke sig godt om på det næste. Det er lidt, altså man kan godt se, at de har sjovt nok også vurderet ud for, hvor de også ligger i tabellen osv. Fordi Madueke gør det jo sådan set fint nok lige nu. Men jeg kan også godt se, at han kan lige pludselig blive bænket og også spille dårligt. Så jeg tror også, det vil være et for stort sats med ham. Men vi skal ligge på cirka 4 i snit. Vi er 3 spillere tilbage. Vi har 12 halv at give af. Så skal det være, fordi jeg dropper Lassi Bowen. Satser på, så Solanke fortsætter hans form, fordi Joao Pedro, der er for stor rotation der. Eller gå fuld ud og spare, og så kører Hichang Wang. Han er trods alt også på plus 10 mål. Så i stedet for Bowen. Eller i stedet for Richarlison med Werner inden. Det vil jeg næsten hellere, ja. Og grunden til, at Hichang Wang frister lidt mere end Solanke, det er simpelthen grundet, hvor få der ejer ham kontra Solanke. Og en tredjedel alligevel har Solanke. Jeg vil jo gerne trække fra folk. Ja, goddammit, jeg er dum. Sydkorea, han er til Asia Cup. Så er det faktisk mange, der har ham. Der er nok bare nogen, der dummer sig ligesom mig. Så bliver jeg nødt til at have Solanke. Straight up, det bliver jeg nødt til. Godt, jeg bruger så meget tid på at sige, sådan han er væk i en måned. Jamen, så er han jo sjov nok også. Så skal jeg vel have Douglas Luiz.
altså sådan grundet de der straffespark. Det kan være så stor en gave. Så vi tager Douglas Luiz. Og forsvaret, der kan man godt finde nogle billige nogen, trods alt. Pedro Porto kunne faktisk være fin. Som sagt, hvor offensiv han egentlig er. Så hvis jeg lige prøver ham, så har vi 5 mil tilbage til en midtbane. Der kan du få... Jeg kan godt lide Mitoma. Jeg ved... Åh, igen! Asien! Goddammit! Men jeg skal også sige, de roterer også en god del, trods alt. Jeg har allerede Oliv, så S er det nok også lidt overkill. Okay, hvis jeg nu lige ser 5,5. Er der nogen, jeg rigtig gerne vil have på 5,5? Kai Havertz. Vil jeg have Kai Havertz? Der er så få, der ejer ham, men... Og jeg har faktisk ikke en Arsenal-spiller. Det kan jeg ikke. Jeg bliver jo nødt til at have Kai Havertz. Men så tager vi Porto ud, og så tager jeg kan eventuelt bare tage Udogi, hvis det var. Der er rigtig mange, jeg har i Stupinan. Han er også altså kommet i gang, eller tilbage, og der er mål, og der er sikkert også assist i vente. Men der er ikke så mange clean sheets, så derfor ved jeg ikke, om han er vejen frem. Og Ruben Dias, jeg ved godt, der er noget rotation, men den må være lige til. Altså, right, der er no chance, du begynder at pink ham. Guardiol, Ake, Stones med hans skader osv. Det giver måske lidt mere mening. Jeg tror, Ruben Dias, det er den sikre. Udogi, du er lidt mere offensiv, sammen med Cash. Ja, Reece, du er selvfølgelig skadet. Simikas også skadet lige nu. Og i Stupinan, det er bare... Jeg vil gerne have nogle clean sheets, som er mere sikker. Det er lidt mere et gamble med Estupinan, men det kan også virke utrolig godt, hvis han så bare fortsætter, hvad han gør lige nu. Jeg tror, jeg tager Ruben Dias. Og så tror jeg faktisk, jeg er done. Jeg har overvurderet mit budget fuldstændig, og tror, man kunne have de to norske stjerner, der render rundt i Premier League. Kan man ikke rigtig, uden i hvert fald at gå utrolig langt ned. Jeg synes, jeg har fundet en god balance. Og Watkins, altså, han er bare et must. Det er, når det er 7,5, så er han et must. Så langt kan måske lidt mere sats, men til prisen, og så potentielt eventuelt kan ryge ud for Hee-Chang Wang. Bowen, han spiller angriber på et West Ham-hold, der har kreative spillere som Paqueta og Kudus rundt om sig. Tænker, han nok skal lave noget mål. Pormer, det giver sig selv. Det kunne man så også se ud for mange, der havde ham. Og ja, så resten, ja, det ved jeg ikke. Altså, Neto synes jeg er fint til prisen. Dias burde være sikker. Det synes jeg også, kun at Tick kan selvfølgelig blive skadet, og Gusto kan blive bænket, hvis Reece James kommer tilbage på skade. Og Ulis kan have en dårlig form, eller igen blive skadet. Douglas Luiz, det kræver nok, de får straffespark, så det er det, jeg håber på. Og Kai Havertz, det er lidt mere for vibes. Det må jeg bare sige. Kai Havertz, han er der for vibes. Prisen synes jeg er fin. Havde jeg råd til Ødegaard, så havde jeg nok også gjort det. Og ja, man kunne selvfølgelig tage Rice, der er sikret at spille fuld tid, men der kommer ikke lige så mange mål. Og ja, så er der lige et stykke op til Ødegaard og Saka. Så vi, ved du hvad, jeg lukker den her. Det gør vi. Jeg har selvfølgelig 2 dage til at ombestemme mig, men jeg tror, vi står fast. Det her, det er vinderholdet. Eller det ved jeg ikke. Det kan også være, at der er en af jer, der er vinderholdet. Men med det, så går vi videre, og så er der bare ikke nogen, der har taget sig op til Ødegaard. Det er reglen. Det gør I. Tager ikke sig op til Ødegaard ved Pormer. De skal møde Fulham. Han er anført. Jamen, gå videre. Come on. Og så noget til valg af pakke, og hold.dk har været så flink at sende mig. Faktisk ikke kun en, men flere guld plus koder. Men inden jeg lige fortæller, hvordan I kan få fat i sådan en kode, så joiner vi. Browserne er alene herinde. Det er skidt. Lad os FC Cold Palmer. Jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke se hans hold. Jeg vil gerne se hans hold. Men hans video er nok ude, når den her ude, så det, jeg har nok allerede set det. Men ja, vi tilmelder os. Husk at tilmelde jer, boys. Det er trods alt fuldstændig gratis. Det behøver ikke guld plus for, eller noget som helst. Men hvis I gerne vil have guld plus, så giver jeg 3 koder ud. Og jeg giver det, okay? Så I skal smide en kommentar. Jeg giver det til dem, fordi det der Cole Palmer. Ja, ja, okay. Det er godt, Kraus. Så op til ADK. Okay, der er ikke noget originalitet der. Det må man så også bare sige. Men jeg giver det til dem, der har det mest kreative holdnavn. Så I skal bare fyre en kommentar med et kreativt holdnavn, okay? Det kan godt være sjovt, men prøv at tænke, hvis jeg har set det før, så er det ikke så kreativt. Så find på et kreativt holdnavn til jeresholdet.dk i kommentarfeltet. Og så husk at tjekke tilbage på jeres kommentarer, for så spørger jeg nok lige vinderne om deres Instagram eller sådan noget. Inden for 24 timer, i hvert fald inden runden starter, det gør den bare allerede fredag. Så måske i løbet af torsdag aften, fredag eftermiddag. Kig lige jeres kommentar igen, hvis I synes den er god, og I tror, jeg har vundet. Med det, så er vi nået tilbage til den her video. Hvis I kunne lide den, smid et stort like, subscribe, hvis I er nye, og ses vi ellers bare igen næste gang. Hej hej.